Det her, det er fra OHOIs 3-års fødselsdag. Det var allerførste gang, jeg filmede til en OHOI-fest, men det snakker vi om senere. Jeg har altid været fascineret af mennesker, som skabte noget, som skabte noget, som andre mennesker satte pris på. For jeg har også altid selv gerne vil skabe et eller andet. Jeg har altid haft rigtig mange gode idéer, men ikke nok disciplin til at føre dem ud i livet. Så jeg har altid set rigtig meget op til de mennesker, som rent faktisk gjorde det, og som havde et publikum til det, de gjorde. Jeg er altid blevet draget af den slags mennesker. Jeg er altid søgt hen imod den slags mennesker. Jeg har altid gerne ville sådan være i nærheden af den slags mennesker. Fordi jeg jo selv ville ønske, at jeg var en af den slags mennesker. For omkring 15 år siden i år 2004, der var cirka 21-22 år gammel, der opdagede jeg det københavnske DJ-kollektiv OHOI Soundsystem. Jeg kom fra psytrance-scenen, og igennem hele psytrance-miljøet, der havde jeg opdaget en masse nye og anderledes måder at holde fester på. Det var fester i forladte bygninger, eller ude i en skov, eller i en skraldekælder under en lejlighedsbygning på Frederiksberg. Det var lige noget for mig. Sådan nogle underlige og skæve og anderledes steder. Det var så optur at komme til fester, der føltes sådan lidt hemmelige. Lidt som om, at man skulle være sådan lidt indviet for at vide, at de eksisterede. På det tidspunkt, der ledte jeg totalt efter et sted, jeg kunne føle, at jeg passede ind. Ligesom alle andre på min alder gjorde. Og da jeg så opdagede de her OHOI-fester, så de gik rigtig hurtigt op for mig, at det var noget, jeg rigtig gerne ville være en del af. Men jeg kunne godt tænke mig mere end bare at dukke op til festerne. Jeg ville gerne føle, at jeg var med i en bevægelse. Og den følelse, den fandt jeg, da jeg begyndte at filme OHOI Soundsystem. Badefest, sauna og karbad med OHOI. 2003. Den er altså old school. Wow, for så meget tekst, man skal læse for at forstå, hvad det er. Bla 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 bla. Sidovens punch og solarium. Kolde afvaskninger og garage. Oh, fed flyer, ikke? Road deep flyer med sølvtryk. Hvem har lavet den egentlig? Det er Janik. Hvornår kommer Janik? Den første lidt senere, når vi stod du. Der er meget guld hernede. Ej, så er der postkort. Et OHOI postkort. Mark 1 og Little Virus Syndicate. Nå, jeg er på Culture Box. Ja, præcis. Ja. Sygt, det kan jeg godt huske, mand. Jeg boede hjemme og sammen derude i sådan syd Manchester, i hans towerblock, og sov inde på en sådan børneværelse. Og så er der bare sådan noget bacon muffin til morgenmad og weed. Det er virkelig grimy sted, altså. Hvad skal der ske? Vi skal lige fortælle lidt om Basson og Boone og hvor vi er sådan noget. Åh ja, for siden er det jo lidt. Jeg har bare været hjemme i en pleje, men der var så meget kunst. Jeg kunne ikke have sagt noget lys op, der bare sådan lidt rart hernede. Det startede vel bare som en idé, ikke? Vi kørte rundt i byen jo tit, og så var sådan lidt, hey, prøv at høre, en dag skal vi have en fest her. Ja, helt klart. Altså, jeg voksede op lige der bagved, om det er deromme på hjørnet. Så jeg kæmpe folk lidt derindefra, men det har altid været lidt grimy med Lundtoftegade, det var sådan lidt, åh, det. Men så
Ja, så vi ville gå og kigge efter noget, samt, altså efter en location, men jeg tror også, det var ret specifikt med den her location, fordi vi lavede det under Strømfestival første gang, jeg kan huske. Altså, det måske været meningen, at vi ville lave noget, der var så anderledes. Jeg tror, det var lidt et eksperiment, som husker jeg lidt. Det var sådan lidt, altså, hvad kan gå galt? Vi sætter Soundsystem op, spiller nogle plader, prøver at sælge nogle bajer. Worst case, så kommer der ikke nogen mennesker, som stadig har haft det sjovt. Jeg var sådan lidt nervøs, fordi okay, hvis det der Soundsystem op her, der foregår aldrig noget. Der er ikke nogen, der kan blive sure, men det var alligevel et ret stort anlæg. Ja, og, hvis man, så der kom og folk bor lige der. Der gik sådan en halv time, så kom der nogen over for en børne herovre og sagde, stop, vinduerne, hvad hedder det, billederne falder ned fra væggene. Ja, børnene græd. Og alle drengene over for Lundtoftegade, de synes heller ikke, det var skideskægt. De begyndte at fyre fyrværkerien over folk og kaste med æg. Ja, sten og... Ja. Altså, der var aldrig sket noget i det her område. I alle de år, jeg boede, har gået folkeskole lige heroppe. Altså, der har aldrig været noget hernede. Altså, aldrig. Brændte biler, så var der lige, tror jeg, året inden vi gik i gang, så var der det første forsøg på at lave sådan noget lyskunst dernede om vinteren, som var på søjlerne, som var ret flot, men altså, det var bare for at prøve at lave et eller andet hernede, ikke? Og på det tidspunkt var jeg begyndt at læse sådan noget med byplanlægning og alt muligt andet, så jeg kunne meget af det der lingo, så jeg kan huske, jeg var oppe og tale med Frederiksberg Kommune om det, som bare var sådan lidt, Bispeengbuen, hvad er det for en område? Altså, de har nærmest glemt det. Jamen, så gik der, mange år gik der så. Så gik der ikke mange år før, at det sagde et eller to, før det var bare... Så flyttede vi det til om lørdagen, og så voksede det. Ja. Og så flyttede vi det til lørdag. Året efter, der havde vi tænkt, okay, vi skal have en større bar. Nu skal vi sætte nogle bajer. Ja, og så byggede vi en meget større bar, og havde nogle flere folk på. Og så kom der så mange mennesker, at man ikke kunne se baren. Mm. Vi solgte bare overhovedet ikke nogen bar efter. Der var ingen, der kunne se den der skide bar. Ja, det er rigtigt. Så var der altså, nu er vi på alle sommerens plakater, du ved, over Frederiksberg sommer-events, tror jeg, det hedder. Der står basen uden buen for, det skal der meget svært. Kommunale baser med buen. Ja, som Frederiksberg-dreng, så er det i hvert fald virkelig nice. Der er virkelig sådan, wow, så nåede vi det. Så synes jeg egentlig også, at det har været sjovt, det der med, at, vi tog en vinkel på det, som hedder kun danske artister. Ja, det er et godt pointe. Og det, vi har været egentlig vant til at bare lave fester med... Altså udenlandske artister, og ja, fra England primært selvfølgelig, fordi basmusikkens største navne er derfra. Så derfor det her med at få fokus på de danske artister, det har vi ikke gjort så meget. Men det gjorde vi her, og lige på det tidspunkt i 2010, hvor vi startede, der var der rigtig meget gang i den danske scene, både inden for reggae og dancehall og dubstep især. Så der var rigtig mange nye sådan, unge navne, der kom frem. Så det var en rigtig god måde at prøve at få dem frem på. Og det har vi faktisk holdt fast i lige siden. Så selv i dag er der kun danske navne til Bærsum og Buen.
Copenhagen massive. Bass under buen er nok OHOIs største og mest kendte event. Det startede som en slags endagsfestival, men nu er det blevet til en turné, som rejser rundt til andre storbyer i Danmark hver sommer. OHOI startede som en lille udbrydergruppe af et andet DJ-kollektiv, som hed Rolandoposen. Men siden dengang er der sket en masse, og de voksede sig fra at være det her lille crew til at være en stor familie af en masse forskellige mennesker nu. Mennesker, som alle sammen hjælper på hver deres måde. Der er folk som DJ'er, folk som arrangerer, folk som afvikler, folk som planlægger og folk som bygger. OHOI og specielt bas under buen er blevet den her lille hær af bashoveder. Men i gamle dage, da jeg begyndte at komme til OHOI-festerne, der var de kun fire. Jeg vidste ikke, om man kunne være i crew sammen som DJ's. Jeg vidste ikke engang, hvad et soundsystem var. Men jeg var så fascineret af dem. De var ligesom en slags Spice Girls, bare med basmusik. Med hver deres stil og hver deres genre. Det var Frederik 2000F, Team Driver, Yannick JSL og Christopher. Der ligger også... der er OHOI Slipknot der, og... Hvad sker der? Har du øl? Hvad fanden, man? Hvad vil du vide om det? Nu skal du vide med Yannick. Oh, Yannick. Jeg går derop. Nu har jeg ikke nok øl. Det er taget med til dig. Det ser helt hyggeligt ud. Ja, præcis. Det ved jeg. Jeg ved ikke, hvor den kom fra. Den var der bare. Og en dag var den væk. Vi skulle lave de her fester, og på det tidspunkt vidste vi faktisk ikke, hvad de skulle hedde. Men vi vidste, vi ville lave en promo-single-ting på vinyl, 7-tommer vinyl. Og det gik vi i studiet, Medley-studiet, og Frederik arbejdede der. Og så var vi en masse mennesker op og lavede det her nummer, og det blev så bygget over et engelsk nummer på det tidspunkt, som var ret stort, som hed OHOI. Platinum 45 og More Fire Crew. Det var sådan en godt grime hit der i 2002. Det tog vi så og plankede beatet på, og så gik vi ind, og så lavede vi en dansk version. Og vi skulle finde på et eller andet omkvæd, og til at starte med, så var vi sådan lidt forskellige ting igennem. Og først var det Halløj. Okay, fedt navn. Ja, den kører så på Halløj, hvor min Rolando crew. Ej, det skulle vi have. Men af lidt omvej, så endte vi faktisk på OHOI, hvor min Rolando crew. Så ligesom Halløj sådan... møder den crew. Ej, Tim, det skulle vi have taget jo. Tim, vores grafik og vildt, den har været nice. Halløj. Så fik vi lavet 7-tommer singlen. Og, og den fik lavet 500 eksemplarer, som blev smidt ud over hele byen til alle mulige folk som promotion. Og der er navnet OHOI. Halløj. Halløj. Hvor er de gamle til stålet? Kommer med OHOI single. Det er Tims. Nummer 1. Murder Weapon. Det er jo en af de der viser, eller hvad der er for mig. Ja. Den her. Bum. Første OHOI single. Og eneste OHOI single. Og for at det ikke skal være løgn, så er det simpelthen nummer 1 ud af 500 eksemplarer. Med en tur ud til Barbara Hotel. Hvor er mi Rolando crew? Jeg kan planke nu, så lad mig høre jer nu. Oh, her er mi Rolando crew.
Hvad skete der? Det var i 2002, og det var de her første fester på Papa Hotel, det her gamle sted, der lå ude på, jeg skal sige Islands Brygge, det var det jo ikke, men det var ude bag Fisketorvet. OHOI var nogle af de første i Danmark til at fokusere specifikt på bassmusik fra Storbritannien. Og de var nok de første, som gjorde det populært. Jeg havde aldrig hørt sådan noget der musik før i hvert fald. Men jeg har altid været meget nysgerrig med musik. Jeg har altid gerne ville høre nye ting og nye slags musik. Og hvis det så var sådan lidt undergrundsagtigt, så var det endnu bedre. Men når man kommer med sådan en ny genre, som ingen folk rigtig kender, så kommer man ikke bare sådan lige ind i varmen hos de etablerede spillesteder i København. De havde aldrig hørt om musikken. De kendte ikke crowden eller traditionen for at hive et nyt og større anlæg ind, end det, der allerede stod på spillestedet. Så i starten, da OHOI begyndte at holde deres fester, var de jo tvunget en masse alternative, skæve og anderledes steder. Steder, som ikke engang eksisterer længere. Så vi besluttede os en dag for at køre en tur rundt i København og kigge til alle de gamle spots. Er det svært at kende det? Det var sådan andet 12. Ja, det er jo. Det tror jeg, var det. Nå her. Så er bare, jeg skal bare ud og have krogene i vandet nu. Så det har været her. Det er lige midt i alder. Lige midt i alder. Sådan set. Skør noget. Det så pænere ud dengang. Hvor der var strand. Strandområdet. Så nu vil jeg snakke om at råbe med fisk i havnen. Ja, det må man godt. Og sikkert sagt ja til mig. Det er skide godt, som jeg har fået. Vi er pilket og fattig. Og vi er med. Tim, sig frem. Hvad skal vi gøre? Frem dit. Til. Velkommen til Papa Hotel. Og vi stod lige og snakkede om, at Monique, i virkeligheden den her mole, er sådan, den var der nogen eller andet sted, ikke? Nej. Nej, det var strand, ja. Det her var en stor mole på 6.000 kvadratmeter, hvor der lå et gammelt toldhus i rød tegl og mursten. Og det der hus, det blev i 2002, ja, eller den ring, lavet om til noget, der hedder Papa Hotel, som var sådan et eventhus, hvor vi startede med at lave aktiviteter. Og så var der bare sådan set sand over det hele. Der var ikke et eneste hus, der var ingen broer, der var ingen mennesker, der var ingenting. Og så lå det der hus sådan vel cirka på midten her. Inde i alderbygningen. Og der kunne man lave raves. Det var fedt. Det var det. Næste sted. Jeg nåede aldrig at komme til de her Papa Hotel-fester. På det tidspunkt var jeg totalt besat af psytrance. Jeg kom på Tuben og på Bastionen og en masse andre steder, hvor man efter sådan en lang nat følte, man kom ud med blødende ører. Men det var på det her tidspunkt, jeg begyndte at få ørerne op på den der britiske basslyd. Og det var faktisk også på det tidspunkt, jeg begyndte sådan at se mig omkring i København efter drum and bass fester. Jeg kan huske, at det fede ved det, det var, at man fik aftensmad derude, hvis man skulle spille. Det var brugt. Det nok, du fiskede lidt, eller der var, ligesom nu? Der var frokost. Der var tunbøf. Oi! Der var kul. Hvor er redningskraften? Ja, det skal vi ikke. Det er farligt. Er det stadig samme kode til kreditkortet? Høje kreditkortet? Ja, det er sgu nok. Vores udfordring var rigtig meget at finde et sted, hvor vi kunne spille det musik, vi ville spille. Og der var ikke så mange venues i forvejen. Vega var en af dem, som var kørt i midt 90'erne, som var godt og stort, men de spillede altså bare house. Og lykkedes det videre noget mod house. Tværtimod, vores musik kommer af house, men vi ville bare gerne spille UK sound. Og det var ikke sådan skide erfaren i noget som helst dengang. Vi ville bare gerne DJ. Hvor gamle var I? Okay. Du var 19. Så Tim er 42. Han var allerede der. Okay. Men udfordringen har været for sådan nogle som os og alle andre, der laver raves, helt tilbage fra, da Tim og Janik og jeg startede med techno-raves i start 90'erne, at man altid på den ene side gerne ville have nogle venues, ingen andre brugte,
Og så derfor måtte søge ud. Og samtidig så også udfordringen i, at de der venues, man så fandt, de var der kun midlertidigt. Det var en kort periode, de tit var der, ikke? Altså Parvo Hotel var der måske 2 år, og A-huset var der nærmest kun en sommer, og så videre, så videre. Så er der også et eller andet i, når man arbejder med den type musik, vi har gjort, at man hele tiden skulle søge videre, finde det næste. Og det var mega besværligt, men det var også det, der gjorde, at man ligesom kunne retænke nogle koncepter og måder at lave raves på hver gang, fordi man startede helt et sted. For eksempel A-huset, som slet ikke havde nogen strand, men var på toppen af et hus. Men der er ikke meget tilbage herinde i byen længere. Hele bygget til, ikke? Hele bygget til, så man skal forholdsvis langt ud nu, ikke? Sydhavn for eksempel er næste, længere ud på Amager, Nordvest, Valby. Det gør også, når man er vant til at holde raves på den måde, hvor alt skal lejes ind for scratch, så bliver det også næsten tørt. Det kan der meget, der har været mange gange, hvor det nærmest har været besværligt, hvis det har været på etablerede steder. Ja, ja. Det, der var anlæg, og det, der var det ene eller andet, det var alligevel forkert. Så ja, for eksempel, hvis man netop gik på de der etablerede venues, rust og vægge, og vi ville have den på en anden måde. Netop da vi begyndte at fokusere på de her store lydsystemer, så var det faktisk næsten kun stinkede, som var interesseret i, at vi pillede hele anlægget fra hinanden og brugte det som monitor, og så kom med vores eget lydanlæg, vi havde skaffet ind sammen med andre folk, og sat op, inklusive vores egen lydmænd og egen DJ, så styrede hele aftenen, og det, den måde var sådan nogle som Vega og Rust og sådan noget, slet ikke gearet til på samme måde. De sådan, vi må bruge det, der ligesom er. Og i starten er man jo ung og ydmyg, og så ja, yes, smadser, og så gør man det. Men på et tidspunkt, så er man sådan, ej, det her musik, det er jo ikke lavet til det. Det er jo lavet til noget helt andet. Og det fandt vi jo ud af, da vi så alle sammen der, sagde man også sammen. Nogle gange for eksempel var jeg til karneval i London, Notting Hill, hvor der er masser af soundsystem. Så kunne man jo ikke bare høre det, men også mærke, hvordan musikken skulle være. Så sådan, ej, hjem, forfra. Vi kan ikke spille på de der små caféhøjtalere. Stor anlæg. De anlæg der, hvor jeg gik i byen, det var altid de samme, tror jeg. Og jeg havde aldrig rigtig tænkt over det der med at mærke musik. Det var helt sikkert OHOI, der lærte mig det. Jeg havde oplevet det der med, at folk selv skaffede anlæg, men det var fordi, at festerne blev holdt på mærkelige steder. Jeg kan huske nogle af de der fester på Stinket, hvor de virkelig begyndte at hive de der kæmpe anlæg med ind, og de havde deres egen lydmand på, og teknikere og alting, de stod for hele lortet. Man kunne ikke tænde en lighter foran bundkasserne, fordi der blev skubbet så meget luft. Og hvis du stillede din øl på bordet, så ville den højst sandsynligt falde på gulvet. Men efter man havde oplevet en af de der fester, hvor de havde de der store anlæg der, man kunne ikke rigtig gå tilbage til det, man havde været okay med før. Fordi nu forstod man lige pludselig, hvor skøjet det faktisk var. Og man fandt ud af, at det var muligt at gå i byen uden at have tinnitus en uge efter. Vi snakker bare om, at måske en af gangene, hvis du havde tid og lyst, at vi ikke kun skulle vandre ud og se gamle steder, som ikke fandtes længere, men tage ned og høre noget musik i et studie, eller for eksempel, hvordan kan det være, at Jannik lige pludselig kom med, og hvordan kan det være, at Jannik sad og lavede noget musik, som var totalt ligesom vores, når vi egentlig følte, at vi var helt alene med det, fordi det var lidt fornemmelsen i starten jo, at man sad sådan lidt, gud, tænk, hvis der var andre, der laver det her, så sagde Tim for eksempel, ja, det jeg kender faktisk en, du kan huske fra gamle dage, der også laver det her. Og så er sådan, fuck gud, ja, han laver det samme som os. Og der var jo ikke særlig mange, man kunne dele det med dengang, fordi det var faktisk kun til raves eller pladebutikker, man kunne mødes. Der var ikke sociale medier og sådan noget på det samme måde. Eller der var jo ikke noget. Og der har de nok fuldt ud i service. Så det var det første, som sådan startede på sådan noget, altså gjorde det der med at hive jeres eget anlæg med ind, eller sådan hive et andet anlæg ind, end det, der var tilgængeligt. Ja, det var på Stengade, ikke? Det, altså, techno-race nok jo de gamle dage, kan man sige det, ikke? Men på faste venues, så ja. Ja, der var det nok lidt sjovt på Stengade at bytte hele deres PA-anlæg. Ja, var der ikke generelt, der var bare en anden standard på de etablerede steder. Den standard er jo blevet langt højere i dag. Ja. Dengang var standarden altså ikke ret høj i yderanlæg. Det var altså fandme, ikke? Uden at sige for meget, men det tror jeg egentlig godt, vi kan have en stor andel i, ikke? Altså, at folk er begyndt at tænke mere i at have god lyd på klubberne. Netop fordi vi, altså, det gamle anlæg på Stengade for eksempel, stank jo. Ja, ja, ikke, men det blev simpelthen spillet til døde til sidst, ikke? Og der boede rotter under scenen og alt muligt andet, ikke? Men der tog vi så lige pludselig, da Function One-anlægget var kommet til byen, så valgte vi at prøve at skifte hele anlægget ud, og så bare kun spille på funktionalanlæg, og der tror jeg, at fra det tidspunkt af, der skete et eller andet. For mit vedkommende, der spillede jungle i 90'erne, hvor, som jo også er rigtig meget bas, altså, så tænkte jeg jo ikke over, at det kunne være fedt, hvis der var et større anlæg, for der var ikke noget alternativ, man var ikke nogen sted, man kunne se det eller høre det. Jeg tror for min udvikling selv, udover at lave musik med OHOI, så var det også netop med at tage til England og være til de der kæmpe raves og opleve, eller Notting Hill Carnival, eller hvad det nu kunne være, så høre og mærke især det sidste, ikke? Altså mærke musikken, okay, hvor meget det egentlig betød, at man havde et stort anlæg, som ikke
sådan altid bare spillet højt, men bare det der med, at det spillede mega dybt. Og der fik vi måske bare muligheden for at stinket modsat så mange andre, at starte det hele forfra, altså bare lave det til en helt sort rum. Vi kommer med det hele selv, DJ's, alle former for teknikere, især selvfølgelig lyd og anlægget også, ikke? Der var der mange i starten, der bare synes, det var vildt mærkeligt, men det er jo hurtigt også en konkurrenceparameter, fordi det handler om, hvem der kan trække folk ind. Du ved, det er jo det grundlæggende, det går på at være promoter og lave raves. Og så har man noget, de andre ikke har. Og det havde vi jo haft alle årene, og til stadighed, når vi laver bass under buen, ikke? Det er jo ganske få, udover måske de Roskilde Festival eller Distortion, som bruger samme størrelse anlæg, og måske ikke engang der er så meget tid og kræfter på det, som vi gør. Så det har jo sådan været sådan en driving force i den måde, man tænkte sig som promoter kontra andre promoter i byen, fordi der er jo altid rift om publikum, altså der er jo ikke nogen, der gider have verdens vildeste anlæg med nul publikummer. Det giver jo ingen mening. Højfesterne blev hurtigt mere end bare fester. Det blev ligesom sådan et tilflugtssted for mig og rigtig mange af mine venner. Alting var lige som vi gerne ville have det. Musikken, lyden, stederne og alt det her nørderi omkring det hele. Alting føles meget inkluderende. De her fester var et sted, man kunne være tilpas og føle sig hjemme. Og vi skulle aldrig bekymre os, om vi ville blive lukket ind eller ej. Alt det her startede faktisk, fordi jeg lånte min lillebrors kamera. Ham og hans venner havde købt et kamera for at filme skateboardfilm. Så jeg hijackede det her kamera og spurgte højdrengene, om de ikke manglede en fast videomand. Og det gjorde de heldigvis. Og så stod mit navn lige pludselig altid i døren. Og det var perfekt, fordi at jeg var altid broke. Det var faktisk igennem det kamera, at jeg fandt ud af, at jeg gerne ville lave film. Jeg havde endelig fundet noget, som jeg synes var sjovt og som jeg rent faktisk var god til. Og det var jo fedt, når folk ringede og spurgte, om jeg ikke kom forbi og filmede, eller sagde, at noget, jeg havde lavet, var godt. Det var nogle af de ting, som virkelig fik mig til at føle mig sådan inkluderet i scenen. Så derfra, der rendte jeg bare i hælene på højdrengene og filmede alt, hvad de lavede. Og lød som om, at jeg anede, hvad jeg lavede. Men jeg var helt blank. Jeg ville bare rigtig gerne være med. Det de var med til at starte Raw, som endte med at blive det her kæmpe, kæmpe danske clubbing arrangement. Eller en af de gange, hvor de spillede på Roskilde Festival. Det begyndte virkelig at føle som om, jeg var en del af en bevægelse. Og det var ikke kun for mig jo, altså der var mange mennesker, som var med i hele det her følge omkring Høje. Ikke kun folk, der festede, men også andre folk, som filmede ligesom mig, eller fotograferede, eller DJ'ede, eller selv producerede musik. For udover at holde events og fester, der startede Høje også det første pladeselskab i Danmark, der udgav den her nye genre, som de havde importeret, som hed dubstep. Og pladeselskabet hed Kraken Recordings. Okay, rumpa. Det står her. Åh, oh, der er der meget her. 96. Åh, oh, jackpot her. Åh, oh, Ole Erlings 40 år og 40 kilo reception. Hvad oh, fuck er Ole Erlings invitation til det? Ej, var den nice for at se Kongen Flyer, apropos. Den her, du har svært ved at slå. Ja, og så er Australien bare 20 kroner rabat. Sådan der. På pool. Ej, var der nogle fede ting eller? Der kan man ikke finde noget her. Åh, det er jo en kongekasse, det her. Åh, Australian bar. Australian bar. Den var sådan 20 kroner på pool. Face snatchers. Det er altså en konge, ja, præcis. Der er virkelig fede og meget gamle høje flyers også her. Håndtegnede skattekort. Prøv ikke mærke til, at Ole Erling, han laver flyers i samme format som Raw. Det synes jeg er meget. Han ved, hvad det bare er. Ja, han ved. Den første, der fik vi skåret det der ud, kan du se, Janne? Der fik vi lavet sådan noget her. Hvad hedder udstansning eller hvad det hedder? Men det var lidt for dyrt, vi må heller lige lade, som vi har tegnet det på. Det blev lidt billigt. Ja, det blev lidt billigt. Ja, det var super besværligt, man skal lade sådan en stanse i hjernen. Okay, der er der mange fede, der spiller. Visitkort. Kraken Recordings visitkort. Sygt. Fed stil.
Hvem var den første udenlandske artist, I havde til Danmark? Jada Flex, ja. Og Juice Man. Ja, Jada Flex og Juice Man. Jada Flex, han må vel også være en af de vigtigste nærmest for, at vi... Ja. Altså i hvert fald for meget af den dybe garage, og så faktisk også vel ham, der introducerede for dubstep, inden at der var noget, der hed dubstep. Ja, det vil jeg sige. Han var den første, der spillede de halvtempo ting, som man ligesom hørte det. Og satte det i system, om så må sige. Spillede efter det, og jeg kan huske det første, jeg hørte, og det var som sagt, det var en, der hed dubstep, det hed Garage stadig. Og så var man sådan lidt med sådan noget mærkeligt noget, det var Loafers remix af Boxen The Attic, som han spillede. Og da jeg hørte det, så var jeg sådan, okay, det der kører i fuld tempo, det er lige meget fra nu af. Det er ligegyldigt. Det var jo højdrengene, som spillede dubstep for mig første gang. Jeg har aldrig hørt det før. Jeg vidste ikke, hvad det var. Jeg synes, det var mærkeligt, at det skulle gå så langsomt. Men Frederik, som var den første, som jeg sådan rigtig lærte at kende, han fik mig meget hurtigt overbevist om, at det var fedt. Det er meget, meget tungt, du ved, ikke? Ja. Hvad kan jeg spille? Altså, noget af det er også lidt mere breakbeat-agtigt. Jeg kan ikke kende forskel på alle de genre. Det vælte også typisk gængerne, ikke? 20. minutter og 9 genre. Og så er der bare psykose meget bass på det. Altså, det er sådan virkelig villain drum bass. Det er helt sygt. Altså, så kan man ikke trække vejret, når man spiller det højt. Folk er bare sådan helt... Hvor er der halvtempo der? Rigtig ondt. Det lyder fuldstændig sindssygt, det der. Helt godnat, der. Det er fedt, fordi man sidder og nikker, men det er jo ikke hiphop på den måde. Det er sådan hvide knorer, og man er bare sur af nummerne. Det er helt sygt, der. Hvad sker der? Jeg kan allerede nu, hvor det er. Ja, man sidder bare nogle gange. Altså, jeg var inde selv på Culture Box, hvor der sådan en pige, der kom op, hun fik det dårligt. Hun var sådan, ej, hvad er det så dumt? Altså, der er så meget bass. Okay. Det er sygt meget godt. Men der er sådan i England der, så nogle af de der dubstep, det er blevet virkelig stort. Altså, virkelig eksploderet lige pludselig. Også selv drum bass-drengene er begyndt at lave det. Det sker ikke at gå ned i tempo og lave det helt minimalt, men så de syge basser, ikke? Og det eneste, de går op i, det er bare, hvor meget bass du har i dit anlæg. Og det er sådan, altså jeg har set nogle billeder fra nogle af de der raves eller nogle der videooptagelser, hvor der står sådan et askebæger, der bare står, og det bliver sådan lidt med at køre i ring, fordi det bliver sådan krasset fra alle sider, ikke? Står det bare sådan på disken. Der har hørt sådan en interview med nogle af dem drenge, der virkelig kører det der derovre der, og sagde bare deres motto, slogan, der var bare, if your chest ain't rattling, it ain't happening. Du skal skrue ned eller op her, hvis du vil. Ja. Jeg kan lige se det. Ja.
Først var. Okay. Altså, jeg vil så sige, jeg har to, tror jeg. Den første gang, DJ Hype var på Stengade, var sådan helt vanvittig. Hype. Og den anden gang, tror jeg, var da Scream var på Stengade også. Det var også en virkelig, virkelig vild Screamer og Chrome Star. Og hvis ikke de bedste fester, vi har lavet, så i hvert fald tror jeg, de to bedste fester på Stengade. Piratfesten i Sydhavn, for eksempel. Tre års fødselsdag. Ja, okay, den er god. Tre års fødselsdag i bag. Med Wiley. Ja, 100%. Ja, den burde også. Ja. Den er der oppe af. Ja, det var dumt. Det var virkelig, virkelig nice. Fuck, hvor er det varmt. Jeg får stress på, de der drenge. Det er sådan, at fuck børn, ja. Næste det er så varmt, så jeg bare heller ud og svømme, men jeg sidder optaget lige nu. Vi hellere venter ved at snakke om at gøre det til senere, du ved, hvor det ikke er lige så varmt. Sådan lidt tidlig aften eller noget, ikke? Hvad for det? Det vil jeg lige sgu ikke. Det er meget lækker lystyr. Ej, holy shit. Der er helt kælderen fuld. Og der er virkelig meget. Helt meget. Oh, that's nice, man. You've made this up nicely. Brygge, men først skal vi lige forbi Rolf på plads nummer 9. Åh, shit, det er også. Fuck. Jeg kan lige om en ting. Så vi skal bare lige forbi Rolf plads her på Frederiksberg. Så kan vi fare den? Stress, ellers. Yes, sorry. Vi åbner om 20 minutter. Nej, men jeg tror, jeg kan nok gøre ved det. Kommer, når man kommer. Så har der begyndt sin fødselsdag uden sig selv. Stenet. Jeg fik lige skiftet undertrøje her, så det bare stod. Så han er holdt fast nogle gange.
Optager du stadig? Godt. Åh, han er stiv om der. Åh, han er stiv. Men man kan sige, at den periode, vi var i, har været der, hvor hele byen virkelig i den her del, hvor angår havn, har ændret sig fra at være sådan noget glemt industri til at være de der rige nybyggerier, som der er nu, ikke? Ja. Så der er ikke rigtig noget af det der tilbage, altså. Der havde været sådan en rockfest. Der lå der en eller anden dude ude på spidsen, altså ude på taget. Ikke ude på, ikke ude på terrassen, men bare sådan ude på tag. På taget, bare af i huset. Og sov med en flaske af Danes i hånden. I bare mave. Og så kommer Wiley ind, og der er den der. Og så kommer Wiley i bare mave. Ja. Kørt ind fra England, uden skulle være, hvad, de skulle være sådan en hel weekend. Ja, ja. Og det eneste, han havde på, det var det tøj, han gik og stod i. Ja. Intet andet med. Ikke engang tandbørste. Altså ikke finde rundt. Nej, lige præcis. Det var fandme... Kan du finde rundt herude, Frederik? Hvor er vi? Undskyld. Jeg skal lige se, hvor vi er. Til venstre, når du kan komme til venstre. Prøv at se. Jamen, det er sådan en gammel hus der. Prøv at se. Det er sådan noget... Det skal så ud over det hele, ikke? Det er der, hvor vi skal høre 16 års fest. Det var god nøje på. Tæt på, det er rigtigt, men det er lidt op til højre, er det ikke? Se om det. Prøv at se, nu er vi på Islands Brygge syddelen. Og her, hvor der ligger alle mulige huse, der lå bare en masse gamle siloer hele vejen ned fra det gamle industri i København. Og lige på den ene side lå der et skib, hvor vi lavede rave ned i bunden i sådan en trawler, sådan en dansk coaster, var der vel en, der hedder Anne Birte. Men vi lavede også noget på toppen af det der hus heroppe, og det er faktisk det, vi skulle prøve at se, om vi kunne kigge lidt på i dag. Det der hedder A-hus. Så vi kan komme derop. Måske tænker vi, at man kunne finde en elevator eller noget. Jeg tror ikke bare, der er lejlighed. Bare bank på på sådan en lejlighed. Hey. Oh, nej. Det ligner noget, der er besat med det der flag. Skal jeg tage noget? Så er vi der. Det ligner bare ikke et fest, eller om det var så sejt. Ej, slet ikke. Det er så vildt, altså. Man kan slet ikke tro, der er fest. Det står der. Man ved faktisk, at det skal være. Ja, det står selvfølgelig. Der kommer også nogle dørmænd hernede, der står. Nå. Og det var, der er så stille og forladt, at man slet ikke kan tro, hvor der er noget. Jamen, det er super kontoragtigt. Come on in. Trykker du på nummer 6, Anna? Mhm. Du burde have lavet en lille klistermærke, når du stod her. Spørg bag med det. Det er så fedt. Det er sådan lige lidt der. Også det, man kører elevator til sin fest. Det, jeg synes, er det mest fede ved det her sted nogensinde. Kører elevator til fest. Ja, det er sejt. Det er faktisk snakket om længe. Ja, det er kun næse, man kan gøre. Fuck næse. Bunnet! Cause me never run, tænk. Bunnet! Hey, Klaus! Det her, det blev tomt i virkelig mange år. Danmarks Radio havde blandt andet haft studier herinde, kan jeg huske. De havde også en masse små lydbåse og studier og alt muligt andet herinde, som bare var sådan, ja, efterladt tomt. Og nu det ser det rigtig flot og lækkert ud, men dengang var det egentlig bare sådan en samme form, men meget nedslidt kontorbygning. Smadret, ja. Kunst. Men det fede med bygningen var, udover den var smadret og efterladt, så var det, at den havde verdens fedeste tagterrasse. Ja, helt over. Så helt oppe på toppen var der bare panoramavinduer og en tagterrasse, man kunne stå på hele natten. Og ikke nogen naboer, som spillede så meget. Så var der en nøjerslum bowling. Ja, det var bowling. Det er rigtig noget, jeg kan fandme vildt huske. Åh, hvordan kan du huske det? Hvem var det, vi havde spillet der? Wiley. Ja. Til Maximum. Maximum for Roll Deep. Be-Live. Jo, vi har også spillet Be-Live. Scandalous Unlimited der. Ja. Der er et par stykker mere. Jeg tror ikke, vi selv spillede, gjorde vi det? Ikke meget i hvert fald. Janik spillede. Og så havde vi ham der, Belgian. Fred fra Belgien. Spillede han også? Nej, men jeg tror ikke, han kom til at spille, fordi de der englænder overtog var fuldstændig showet. I en stor brænder til sidst. Og klar til at gå, Amdi. Nu skal vi hente de der fede englænder, Amdi. De ligger der godt ude for, hvis vi sprøk hele dagen. Nu skal de arbejde. Nu er vi tilbage, hvor vi startede. Det her, det var første gang, jeg nogensinde filmede Høje. Det var til deres 3-års fødselsdag. Jeg var meget spændt på at se, hvordan det ville blive, og hvordan det ville være at komme og filme til en af deres fester. For jeg havde aldrig prøvet det før. Så jeg havde fået min ven Troels til at komme og hjælpe mig, så vi havde 2 kameraer på. Og det endte med at blive en sindssyg fest. Og faktisk også starten på alt det her, på
på mit venskab med OHOI-drengene og på den her film og meget, meget mere, end jeg egentlig vidste på det tidspunkt. Men det var helt sikkert her, at et nyt kapitel i mit liv, det startede. Men det var fødselsdag, 3 års fødselsdag. Så der var, vi lavede guldkakao og lavkage til alle gæsterne. Og jeg tror nok, vi glemte at sige, at det var guldkakao. Det smager fremragende, kakaoen her. Du kan bare skrabe bunden herovre. Det er jo løgn. Det håber jeg er løgn, altså. Sådan skal det være. Bare skrabe bunden herovre. Tak. Værsgo. Fremragende, tak. Er der nogen plads til tallerkenen? Ja, til tallerkenen. Se byens tage. Har I nogensinde set mage? Stop al den klag. Stop al den ja. For det er jo højst fødselsdag. Tak for alle de specielle steder. Hold kæft, mand. OHOI, det er sgu rent faktisk nogle af de federe. Vi er alle svingen, Mads, til den her tordende dybe bas. Tim Driver på mikrofon. 2000F er en spids, og spidsats for 1 million. Jeg sælger hans Bjørk Remix. Ej, ej, at forglemme Christo Ball og hans DJ Trix. Nu er det tid til ram, bas, strop og halløj. En pokkers masse røg, alt er det en støj. Skål og tillykke og et kæmpe OHOI! Så kan jeg i hvert fald huske, at vi ryddede op til der, hvor vi fandt sådan en Wiley sovende, sådan baglæns sådan hen over et bord. Og ryggen sådan på hen under, uden tøj på den her bukser, joggingbukser. Så kørte du ham hjem lige herovre. Han sov hjemme hos min morfar, som alle de andre. Næste morgen, så kunne jeg ikke... Jeg kunne godt finde Wiley, han lå i min morfars sofa, og sofa kunne sige, virkelig ikke græd, men han var sådan helt stivet, når jeg havde drukket. Men så tog vi tabu i studiet, ikke? Det er ikke det, så skulle vi finde DJ, så fandt vi ham under kirsebærtræet. Han kom i underbukser og strømper, hvor han bare lå i haven, og bare lå i sin båder. Altså, Rob Deep's DJ lå i min morfars have under sin kirsebærtræ. Men eneste Wiley kunne sige, det var sådan, Water! Og bare sådan, hvad fanden er det, han siger? Nå, water, okay, sorry, du ved. Og så skulle vi have lavet det her dubplate. Han skylder os stadig en dubplate, Wiley. Jeg kan huske, at jeg sagde, at han gearede op, og så gør han ikke. Så kunne han røde fede, tror jeg. Og så døde det. Der rødde nogle pinde på det tidspunkt. Ja. Men de nåede jo faktisk at optage en del numre til et album, ikke? Jo. Det var det, hvor man virkelig tænkte, okay, Wiley er bare en af de vildeste konger. Han stillede sig ind. I bar mave stadigvæk. Han havde ikke noget tøj. Vi gik ind i vokalboksen der i tabustudiet, og så han sad lige og griflede lidt nogle vers ned, og så gik han ind, og så lagde han bare et helt nummer, uden pauser, one take, og så bare udgive det. Everything seems cloudy, I've never been robbed in the game, I'm rowdy. Carry on, I would take a hammer to your Audi. I'm like a soldier from Saudi, you're not bad round me. When I see these, try and howl me. It's next week and you still ain't found me. Phone starts ringing when I drive through boundary. Where's lethal, you ain't in boundary. I distribute fruit pastels just like Rowdy. Now see, why I can handle life in the deep end. They can't drown me, blood, I'm a cold kid, don't come around me. I'm a city boy, I'm not a townie. Bad boy like Mike Lowry. And I don't wanna be the king, so don't try and crown me. I'm a righteous being wily, I'm rowdy. Yo, what you going to do?
Deep. Oh. Nicky Black Market og Young Man. Nice. Young Man. Og så er der meget Jannik billede her. Ja. Nu kan se det. Det er svært at se. Åh, oh, fed flyer, Jannik. Den er her, ikke? Grime! Hvem spiller? Par 3. Det gør Vile Syndicate med 100 gæster. Hvad er DJ'en med? Hvad har I lavet der? Vi har sgu snakket. Det har været under buen og på Stinkov. Så gik vi bare sådan lige ind. Der var bare sådan, okay, og så, hej, hej, hej. Så er ingen, der kendte nogen. Så gik vi bare ned og satte til backstage. Så tænkte jeg, man. Hvorfor står der ikke nogen højkunde til? Hvorfor er der ikke nogen højkunde til? Er der åben morgen på, så vi går op og kigge? Jo, så løb i baren måske. Hvor er det kommet til Stalingrad? Jamen, det er simpelthen Stengade ovenpå. Jamen, Stengade har vi jo været på rigtig, rigtig mange gange. Og det kan godt være, at vi skal gøre det, mens der kører det over højtalerne. Det var danset. Hvor færdigt. Ja, det var det. Jeg tager lige kigger ind, ikke? Jeg skal sidde. Skal der også der, man kan se det? Det er et gammelt listemærke fra 2003, tror jeg. Hvad er det? Er det okay? Efter så mange år, så kom der en lille listemærke op på Stengade. Det var nok på tide. Ja, vi er i backstage-lokalet på Stengade. Det er også fedt nok, at man har ikke været lidt. Backstage. Altså, det er også noget. Et eller andet sted, så var det jo også det, folk gjorde før i tiden. Folk havde bare ind og gik ned backstage, og var ikke styr på noget. Men der har været nogle sjove fester her. Ja, det har været sådan en glansperiode. Ja, det var også her, vi første gang rigtig begyndte at hive ekstra emne i den skala. Ja. Koncepter, det var vildest, ikke? Eller fem havde vi faktisk, der var julebas til december, påskebas til påske selvfølgelig. Så krakenfesterne i forbindelse med udgivelse af pladeselskabet, som var dubstep primært, grime, som var grime musik, og rum and bass, som så var drum and bass. Og fuck, det var sko så meget. Det har også været en periode, hvor der, altså, der var masser af, altså, vildere selvfølgelig vores ting herinde, men også, altså, Robert Up havde deres aftener hver søndag, ikke? Så der skete rigtig meget sådan, altså, det var sådan en hop. For sådan alt, hvad der var med basmusik at gøre, på en eller anden måde. Ja. Så folk tog bare herhen, nærmest på automatik. Det var en fed tid. Og der skete bare rigtig meget med musikken der, dubstep især selvfølgelig. Dubstep, på den, som ligesom var vores område på det tidspunkt, ikke? Og så med reggae og dancehall, som Robert Up. Så huset var bare fyldt med bas. Men man kan sige, det der var vores udfordring, synes jeg dengang, der var ikke rigtig mange, der gad gøre så meget ved det, som vi gad. Altså, vi brugte jo alle pengene, både på udenlandske folk, men også på anlægget og alle de andre ting, vi også snakkede om sidst, vi mødtes. Ja, det gjorde Robert aldrig, og de bookede nogen fra udlandet og sådan noget. Det var bare en anden skala,
der er tænkt mig noget andet. Mange flere danskere, altså vores fokus var så ikke... Altså, det var næsten måske også det, der dræbte os, og vi altid skulle bruge alle pengene på på udenlandske folk og anlæg. Og det var fuldkommen over the top, når man ser det der flyer, så vi har fisket frem i kælderen. Det var helt gale lineups hver gang på et sted, der kan holde et par hundrede mennesker. Rekorden, vi har haft med engelske artister på én gang, det har været en af de der grime-aftener, hvor der var sådan eller 16 eller 18 fra Manchester, der kom. Så kører vi. Det er på lørdag. Det er OHOI. Det er grime. Det er på stinket 30. I kommer, vi kommer, hele England kommer. Det bliver ikke større. Eller det halve. Nu. Så er der grime. Bra! Og fik en dans af kættetoilet. Grime. What the fuck was it like? Copenhagen, fuck all you stupid. Are you dumb? Are you dumb? Yo, my voice is fucked by the way. This true tiger won't be shot on the decks. He's not content with singing and writing. Now trying to mix, check him out and see what he does. Hele den her tid omkring Stinker var virkelig speciel og virkelig, virkelig motiverende også. Det der med at møde og hænge ud med alle de her kreative mennesker, det gjorde et virkelig, virkelig stort indtryk på mig. Så jeg kom ned i studiet og hænge ud med højdrengene og alle de her artister og rapper, producer og DJ's, som de bookede til at komme til Danmark. Det var en kæmpe oplevelse for mig. Det var også bare for vildt at være med, jo, når de her artister, som man lyttede til derhjemme, de kom til Danmark og stod og forberedte sig, før de skulle ud og spille eller spillede alle deres nye tracks for hinanden. Jeg følte mig sindssygt privilegeret jo. Og også nok lidt vigtigt, fordi jeg fik lov til at være med til alt det der. You talk of your heart, you talk of your mind, you talk of your body, you talk of your soul. But I guess it didn't love me at all. Det var nok også en af grundene til, at jeg gik og filmede alting. Jeg tror, jeg følte, at jeg blev nødt til at have et eller andet, jeg kunne bidrage med. Så jeg gik altid bare rundt med mit kamera og sagde til alle mennesker, at på et eller andet tidspunkt havde jeg tænkt mig at lave en dokumentarfilm om OHOI. My plan is to like take like Frederick and his guys for like a couple of years, you know. Selvom jeg ikke anede, hvad det var, jeg lavede. Så på den måde så startede hele det her projekt nok også lidt som en slags film, som ikke var meningen, der skulle blive færdig. Fordi jeg simpelthen ikke anede, hvad jeg skulle stille op med det. Jeg havde bare så optur over det hele. Jeg ville bare gerne hænge ud og sidde med og høre dem spille alt deres nye musik. Are you fucking real, man? Right, I'm begging you to reload it. Det er først gået op for mig nu, at jeg jo nærmest var i gang med at blive uddannet inden for en ny musikgenre. Og jeg sugede alt det der til mig. Alle de her nye lyde og al den her nye information. Det var også sådan, jeg lærte om den her nye britiske rap. Grime hed det. Det man også må forstå, det er, grime i England døde. Fordi det var så voldeligt, at der ikke var nogen klubber, der kunne spille det. Så det, at der var et andet sted i verden, hvor der var grimefester, der var pakket med mennesker, og folk gik op i det og synes, det var fedt, jamen det begyndte lige pludselig at blive en ting i England. Så når vi holdt en fest og havde booket nogle MC's, jamen så... Ja, jeg tror, at en gang var det 15 mennesker, der sidder booket en fylde, der kom over og var sådan, hey, må vi få lov at få 3 minutter på scenen med mikrofonen. Ja, artister alle sammen. Ja, altså, ikke bare sådan gæster, men folk, der kunne optræde og MC's. Ja, det kunne man ikke gøre i England. Oh, nej. Det var helt skørt. Du var kun i ungdomsklubben, ikke? Ja, jo. Jo, præcis. What's going on? Is that you filming me? Yeah. Does that work? Yeah. Anyway, we're off to the gig very soon. Can't see the time, man. It's that 10 past 11. Yeah. See you. Say your name. Misty Dubs. From True Tiger.
in the UK. My little feed ran out as well. Is this going to be on Danish TV? Really? Yeah. Good, excellent. Yeah. Channel 1. On the way from Manchester, to Bromley, look, no, never draw for the final. Even since giving up for the gyro, you win five on my game, no final. It's a really good thing that I can't lie. Det har helt klart været en vild oplevelse for mange af de der folk, tror jeg. Der var ham der, der skulle ringe til sin mor. Hvad var det, han var 15? Hvad var det, han var? Som bare taget fly over? Ja, men han boede hjemme i min lejlighed, fordi hans mor ikke ville have ham boet med de andre. Hvad fanden var det, han var? Sådan en lille kid. Maverick, tror jeg måske. Var det også noget mere? Yo, it's Maverick. I here with True Tiger. Mørken i Copenhagen is big. 2006. Brøp! Men der var mange af de der grønne typer, som jeg synes, der var svære at connecte med, end det var med drum bass og dubstep folk, fordi de var så kulturforskellige. Ja, det var det, og de var så, altså alle røg fede. Alle folk med de der, de røg bare exceptionelt meget hardcore, altså skunk, gang tusind. Altså det var, de var simpelthen så blæsere, mange af dem. Det er ikke, de ikke var imødekommende, men der var også mange af de der drum bass og dubstep drenge var sådan både ydmyge, men også sådan mega nysgerrige, sådan, og hvad for en by vi er i, og altså, du ved, ja. Jeg husker, da du kørte rundt med Roll Deep, eller også var det dig, lige da Roll Deep var kommet. Det første, vi spurgte om, det var sådan, hvor den nærmeste ghetto, og om politiet gik rundt med pistoler i ghettoen, og selvfølgelig, hvor der var weed, og hvad der var KFC. Nogle ting, ikke? Det var sådan, og altså, i et fremmed land, lige ikke se, bare et eller andet, det var ikke sådan, bare se ghettoen, hvor den nærmeste ghetto. Og så den der second weed, vi havde skaffet til dem, det er seriøst, det var eller sådan, bare det nærmest sådan en kæmpe træ, eller sådan en kring, der var hukket af, og der var så meget weed, og det var bare en. Altså, vi har aldrig købt så meget weed til nogen, tror jeg, sådan til det. Det her projekt er det første projekt, jeg nogensinde startede med. Jeg har altid bare hoppet i på det dybe. Jeg har aldrig rigtig forberedt mig, eller sat mig ind i de ting, som jeg nok burde have sat mig ind i, før jeg kastede mig ud i et eller andet. Og det her, det var faktisk mit eget første rigtige projekt. Det var et projekt, som jeg nok ikke engang rigtig selv troede på, ville blive sådan noget. Og det blev også lagt på hylden. Jeg filmede fra omkring 2005 frem til 2010-2011 måske. Så kunne jeg ikke rigtig se et formål med det længere. Jeg havde jo allerede bunkevis af materiale, som jeg alligevel ikke brugte til noget. Så det var først i 2017, da jeg begyndte at filme for Bass Under Boone. Jeg begyndte at tænke over alle de her gamle optagelser. Og om at hvor ærgerligt det ville være, hvis de aldrig kom ud. Så jeg begyndte at prøve at sætte dem sammen med nyere optagelser. Og pludselig var der noget, som godt kunne blive til en film faktisk. Og så stod jeg jo lige pludselig med chancen for rent faktisk at skabe noget, som jeg så gerne ville. Og stadigvæk ikke havde gjort. Så det første projekt, jeg nogensinde startede med at filme på for 15 år siden. Det endte faktisk med at blive min debutfilm. Så måske nu er jeg en af dem, som rent faktisk går ud og skaber noget, i stedet for bare at snakke om det. Og der er ikke flere bajer, siger du til. Nej, vi skulle løbe tør på bajer. Det var det eneste, vi var om det. Sorry. Hvad er det, der skal ske i aften? Chris. Vi skal ind og høre Andy C. Andy C. The Executioner. Okay, syg. Dumme metal. I 4 timer. Kun ham hele aften. Tim og Ruben skal lige spille det først. Og det glæder vi så rigtig meget til. Og så hvad hedder det? Det er sådan en YouTube-promo. Og så skal vi have, at de serien kommer og spiller 4 timer. Og fuldt smadret drum bass. Fuldt smadret drum bass. Er det lang tid siden, I alle sammen har været i byen sammen? Ja. Det kan jeg ikke huske, hvor det var.
Back.